Hej. Vi som sagt inde på Patricks profil, vi vil lave en Ask Me. Og ja. Nej, du asker ud over det hele, mand. Nej, for helvede. Nå, det var så den Ask Me. Nej, okay. Første spørgsmål kommer fra Trunde Dyrmose. Og hun spørger, er jeg pæn? Jeg synes, du er standard. Det er en god ting. Jo, det er sådan standard, så ja. Det er fint nok. Og du ved det, for du har det på video. På TV. Stephanie, kan jeg ikke bare kalde dig Stephanie? Okay. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Jeg siger, du ligger på en 4-5'er. Ja, det samme her. Vi har Marielle Meng. Hvor pæn er jeg? Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Jeg synes, du er en 8'er. En 8-9 stykke. Jo, 9. Var det det? Ja. Sara Bæk Jørgensen, hvad syntes I om mig? Så jeg kender dig ikke sådan personligt. Jeg ved godt, hvem du er, for jeg har hørt om dig før. Men ja. Du er en rigtig god barndomsveninde. 100%. Og du ved det. Og du har det på tv. Så spørger hun igen, hvor pæn er jeg fra 1 til 10? 9'er. En smuk 9'er. Ja, en smuk 10'er, siger jeg så. I stort 9-tal. Og Trunde, hun spørger igen. Eller Trunde Dyrmose, for ikke at lyde krænkende. Hvad er jeres yndlingssang? Min, det er As Long As You Love Me i akustisk version med Justin Bieber. Jo, det er Beauty and the Beat akustisk. Så har vi... Hvordan udtaler man det? Hvordan? Mighty's Lose, tror jeg. Ja, hun taber meget. Er jeg smuk? Og en skala fra 1 til 10. Altså, jeg mener, du er jo smuk. Der er ikke nogen, der er grimme, men... Alle mennesker er smukke. Du er smuk. Og en skala fra 1 til 10. 6-7 stykker. 7 stykker. Ja. Og så spørger Emma Drew Sørensen, hvad syntes du om mig? Jeg kender dig ikke. Så. Du er min kusine. Hvad skal jeg mere sige? Altså. Var det det? Ja. Så spørger hun, er du forelsket? Ja, er du? Nej, hvad snakker du om, mand? Så er du? Okay. Snakker du om, vi er på tv? Du må ikke sige, at jeg har boldet hende der, mand. Hvem? Okay, fuck. Ej, det er jeg ikke. Og fandme nej, om jeg er. Nå, fandme nej. Nej, siger jeg dig. Nej. Fandme nej. Nej, for helvede. Og det er slut nu. Det er slut nu. Jeg bliver tosset. Din bedste veninde? Hvem er det? Tanja. Tanja hvad? Jeg ved ikke, hvad hun Tanja er. Regnbak. Regnfrække. Jeg tror, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Whatever, man. Min er Isabella Krysner. Yeah. You love her when you let her go. Bedste ven? Altså min bedste ven. Det er ikke så meget bedste. Jeg har flere. Altså jeg har ikke den bedste ven, men bedste venner. Det er ikke sådan bedste venner. Sådan allerbedste ven, anden bedste ven. Det er bare bros hele lortet. Ja, altså vi er jo i familie, så. Det vidste de nok ikke, Nej. Men you har det på tv. Nu ved I det. Fordi at min storebror, det er hans papfar. Og hans mor, det er min svigerinde. 100%. 100% assholes. Karoline Andersen. Så hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Jeg kender dig ikke rigtigt. Altså, der var en eller anden i min profil. Jeg tror nok, det var fake, men jeg ved det ikke. Så ansøgte du mig, og så skrev du, om vi kom til Stjernelund, og så det ved jeg faktisk ikke. Nej. Du kender hende ikke. Nej. Men du virker sikkert meget flink, fordi du er meget flink. Du hedder Karoline Andersen. Det er et flink navn. Det er som Karoline Wozniacki. Ja, noget af den stil er. Det kan være, du også spiller tennis, det. Ja. Bang, bang. Bang, bang. Hygger I? Ja, okay. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 5'er. 6. Ja, 6. Hygger I? Det kan du se, vi gør. Og han kan stadigvæk ikke synge. Men ja, vi hygger. Og vi går videre. I min profil. Og det var ikke den der profil, der som nævnt før, som var en faker, fordi det ved
Hvad? Nej, jo. Nej. Nej. Hvad synes I om mig, dudes? Du er nice. Du er hyggelig at snakke med, det er du. Du er meget god til at synge, rap. Du har den fede tatovering, ligesom mig. Du har den Jeg har den fedt. tatovering. Du har den fedt. Jeg har den tatovering. Du har den tatovering. Jeg har den tatovering. Og den kan ikke gå ind. Jeg har prøvet med sæbe. Så prøv at sige. Jeg har også prøvet at løbe ind i en dør, fordi jeg troede, jeg var til Prøv øvelse. med det børst. Jeg prøver med den børst. Videre. Hvem er jeres idol? Det kan jeg hurtigt vise jer. Det er ham her. Justin Bieber. Det er Justin Bieber. Jeg har 2 armbånd. Der står As Long As You Love Me på den sorte. Stik den, mand. Helt klart Justin Bieber. Så har vi Momo. Momo. Jeg tror, det er det, du hedder. Jeg ved ikke, om det er de rigtige navn, vel, men... Hvad synes du om mig? Spørg mig om det. Jeg kender dig ikke, så... jeg kender ikke halvdelen af... Jeg har kun én ting at sige. Og hvad er det, så sige? Ej, hvad synes du om min? Standard. Kender du noget? Nej. Prøv at høre. Det var det. Tror jeg. Var det det? Ja. Og... Ja. Nej. Det her, vi laver flere. Det gør vi. Ja. Bare når vi laver nogle nye status, og så bare Kommenter. Og I må også gerne, hvis I keder jer, så når jeg har skrevet nogle spørgsmål, så find på en challenge, og vi gør det. Hvis det ikke er noget pisklam, som at spille pik på en hund, imens man sidder og ser Disney-show, og onanerer samtidig til Timmy Turner, for det er kraftedeme ulækkert. Ja, fordi så vil jeg fandme ønske ferie. Ikke bare. Så Cosmo og Wanda, de skal bare for helvede. Vi laver en YouTube-kanal, så I må meget gerne subscribe og sådan noget. Fordi Den kommer ud på min side, den kommer vist også ud på hans side. Fordi så meget keder vi os. Vi ses. Skål! Cut it.